Velkommen til APJ Paint i Svendborg. Fik du en grim skade på dit fæld, en bule på din skærm eller en skade på en kofanger? En rigtig grim rids på en dørplade? Trænger din bil til en make-up over alt på hele lakken? Vi løser alle disse opgaver hos APJ Paint i Svendborg. Slibning og spartling af skadesområdet. Spartlingen slibes og grundmalingen påføres. Autolak påsprøjtes. Før reparationen. Efter reparationen. Før reparationen. Efter reparationen. Skaden på fældet slibes. Grundmaling påføres. Færdig lak påsprøjtes. Før reparationen. Efter reparationen. Effektiv rengøring og polering af alle bilens overflader. Elegant og klar til levering. APJ Paint i Svendborg. Vi maler skaden, ikke bilen.